Landing. Så er den der. Nej, hvad lavede du? Og så forsvandt den. Hallo, det er KomGitter, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Roblox, hvor vi fortæller vores Jurassic Tycoon, og hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige fed som min er. Hvis du er syg, så håber du bliver rask. Der er mange, der skriver til mig, at jeg er syg i dag, men så ser din video, og så får en god dag alligevel. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, og til alle jer, der ligger syge i dag og ser min video, og vil bare gerne sige, håber I snart bliver raske. Og alle jer andre, også vel, også god dag til jer og sådan noget. Og velkommen tilbage. Jeg er glad for, at I godt kan lide den her serie, for jeg synes, den er ret cool. Den minder på meget måde om Zoo Tycoon, men jeg synes alligevel, den er bedre. Det er som om, den er sådan større, og det er sjovere, når dinoerne er lidt aggressive og sådan. Ah, det ved du. Jeg har fundet ud af at åbne porten. Der er en knap. Der er en knap herinde. Så det tænker vi skal i dag. Vi skal en T-Rex. Er vi klar på en T-Rex, tror jeg? Jeg spurgte jer sidste afsnit, hvor mange, eller hvad for en dinos, der skulle være den næste. Og de sagde T-Rexen, og det her det er knappen. Og så kan man åbne og lukke her. Hold. Skal du? Vent. Okay, sådan er den åben igen. Vi har fået et forslag fra en høflig, der er en venlig seer, som har et forslag til, hvad han synes, der skulle ske på kanalen. Og så vil jeg bare gerne lige høre alle jer, der ser den her video. Hvad siger I til det forslag? Skal vi stoppe med at lave Roblox? Kom med jeres bud i kommentarerne nedenunder. Så må vi se, om vi kan finde en løsning. Mit umiddelbart bud er nej. Jeg kan rigtig godt lide at lave Roblox, så derfor synes jeg, vi skal fortsætte. Men jeg selvfølgelig gerne høre jeres input. Hvis I synes, vi skal stoppe, så stopper vi da bare. Det kan jo da sagtens. Det tror jeg altså ikke kommer til at ske. Bare roligt. Det kommer ikke til at ske. Men vi skal have en T-Rex i dag. Og jeg ved, man kan købe en helikopter. Den koster godt nok 1000 Robux. Det er rimelig mange Robux. Det er vanvittigt mange Robux. Nu har vi gjort det. Jeg vil have en helikopter. You have purchased a VIP helikopter. Og så var der noget med, at hvis man gik over i VIP, så tror jeg, man kunne spawne den der. Det synes jeg, vi så sidst, vi var derop. Så det gør vi. Vi skal bruge 250.000 i øvrigt for at bygge T-Rex buret. Lad os se, hvor var det henne? Var det herude måske? Spawn helikopter. Oh yeah, baby. Er I klar? Oh yeah, baby. Jeg er for stor til den. Den er helt fyldt. Den er... Okay, nu sidder vi den. Okay. Hvad er op og hvad er ned? Der står der. Y start engines, den er mega fed. Oh yeah, baby. X shutdown engines. Sådan, vi har landet den igen. Y, sådan. Hvordan kommer frem med? V throttle up. Den er mega fed jo. Space exit. T ascent. Er det stige eller ned? E, det er descent. Okay. Vent. Air hopper. Oh god. Jeg synes, mouse steer. Okay, der sker noget. Sådan. Easy business. Njævn. Er I klar? Giv den max gas. Så kan vi bruge den her til at finde alle dinoerne. Nu er slut med at køre rundt i den her åndssvagt bil. Lad os prøve at se, om vi kan lande et eller andet sted. Vi prøver lige at se, om vi kan lande et eller andet sted. Bare fordi det kunne være sjovt, hvis vi kunne... Det var sjovt, hvis vi kunne lande den. S. Throttle down. F throttle down, R for hopper. Oh god. Hvordan stopper den? Kan jeg ikke det? Okay, der. S shot. Okay. Okay, vi har stoppet den. Hvordan lander vi den igen? E descent. Yeah, baby. Vi gør det. Kom, Kine lander. Hvis der er noget, Kom, Kine er god til, så er der en helikopter. Blup. Og så slukker vi den. Og så er vi landet den. Perfekt landing. Og det er faktisk en ret fed helikopter. Den er bedre, end jeg havde forestillet mig. Okay, Y. Nej. Nej. Sådan. Ej, støj det derovre. Den springer. Dinoen hopper op og ned. Jeg slår over og lige hilser på den. Hvordan skyder jeg med den? Jeg tror ikke, vi kan. Okay. Se den plesiosaur-ting. Den er mega sød. Okay, den er mega fed. Okay, så lad os finde ud af, hvor er det, jeg har basen. Det er, ingen der. Det er ingen der. Er det derovre? Det kunne godt ligne min, ikke? Det kunne det der også. er du sød eller hvad med at blive ved med at flyve opad? Er det der min base? Det der kunne også være min. Goddammit, de ligner alle sammen hinanden. Okay, det der er ikke min. Jeg har ikke den der kugle. Så det er en af de her to. Jeg har åbnet min port. Den der port er lukket.
Så er det den herovre. Vi har fundet den. Vi har fundet den. Hvordan stiger jeg igen? Der. Sådan. Flyv. Flyv, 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 min lille fugl. Okay, tror jeg, vi kan lande den over på platformen lige nu? Jeg tror nej. Jeg tror nej. Det bliver meget spændende nu. Det her er pilot Kom Keen. Kommer ind for en hård landing. Oh god. Rolig, rolig, rolig. Rolig, rolig, rolig. Åh, oh, nej. Du skal derned, Basman. Åh, oh, nej. Lidt fremad. Stop der. Åh, oh, nej. Rolig, rolig, rolig. Vi har den nu. Vi har den nu. Det der, det er så tæt på, jeg tror, jeg kan komme. Sluk. Oh, yeah, baby. Perfekt landing. Hvad? Perfekt landing. Det kunne ikke have været landet bedre. Det kunne umuligt have været landet bedre. Det er bombesikkert. Alright, så lad os prøve at tjekke ud en gang, om vi har penge nok til at købe vores rapsobur. For der er ikke nogen grund til at tage ud og prøve at finde rapserne, hvis ikke vi har rapsoburet endnu. Så det første vi gør, er, at vi skal skamme en guns. Jeg skal have min guns, tak. Sådan der. Så skal vi have darts. Isbyslamskyld. Den har jeg ikke endnu, vel? Nope, den har jeg ikke endnu. Okay, har vi darts? Vi har darts. Ej, nu kommer jeg til at bruge en af dem. Hvor er det åndssvagt. Okay, så vi har penge her. Monies. Monies, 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 monies. Jeg tror ikke, vi har penge nu. Vi mangler stadigvæk 50.000. Vi mangler stadigvæk 50.000. That's a whole lot of monies. Okay, lad os prøve at se. Vi kan tage helikopteren, som er landet helt perfekt derude. Helt perfekt landing. Kunne ikke være bedre. Lad os prøve at se, om vi kan finde T-Rex i hvert fald. Fordi så ved vi, hvor den er henne. Y. Da. Det er ikke meningen, at skal lave den lyd. Det er ikke meningen. Flyv! Åh, nej. Åh, nej! Fedt! Power on. Sådan, vi har reddet den. Hvis der er det der, der har gjort. Det gjorde mig rundt også til det der. Okay, men vi har gjort det. Vi har gjort det. Så var det hernede, vi... Ja, nu har jeg ingen anden, hvor vi boede han jo. Fuld fart fremad. Åh, gas! Okay, er det max fart der? Det er magtfart der. Den er ret hurtig, faktisk talt. Se, det er ikke noget problem at styre den, men lige så snart musen sådan kommer ind i helikopteren, så er det problem. Det er måske nemmere at styre den, hvis man er inde i den. Larmer også helt vildt, når man er inde i den. Det er skønt, det er vi rigtig glade for. Okay, lad os prøve så, at vi kan... Er det hernede, vi bor? Det er hernede, vi bor. Vi kan kende min, for det er den, hvor porten er åben. Men lad os prøve at se, om vi kan finde vores T-Rex basmand. T-Rex? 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 Så ved vi, hvor den er han jo. Vi kan lande der. Det er lige heroppe, vi fandt den sidst, var det ikke? Heroppe på den her bakke, tror jeg. Lad os prøve at se. T-Rex. T-Rex. Jeg er rimelig sikker på, at vi så dig heroppe på et eller andet tidspunkt. Der er den, tror jeg. Det er T-Rex'en, det er det ikke. Der er en anden, der har prøvet at lande sin helikopter derovre. Vi prøver at se. Hvad siger... Åh, oh, nej! Okay. Perfekt landing. Hvad siger T-Rex til helikopter? Kan du lide helikopter egentlig? Det kan du ikke umiddelbart. Du skubber til den. Vi tænder den altså. Du skubber til helikopter. Hold op med det. Okay, nu er det ved at blive nat og alt muligt. Jeg hader, når det bliver nat. Hold op med det der. Okay, den er lidt færre at styre. Så vi flyver tilbage igen. Spar penge sammen. Vi skal bruge de sidste penge, så vi kan få vores T-Rex. Det må være næste skridt. Så det... Ah, nej. Det skal vi have. Så jeg skadet det der? Nej, ikke umiddelbart. Alright. Vi mangler 50.000. Kan jeg... Oh, god. Det er helt vildt svært at styre den der. Oh, god. Sådan er. Vi kan lande den herovre, kan vi ikke? Kan lande den lige ved vandet? Det er et godt sted at lande helikopter der. Der, vi lander den. Den er landet. Den er landet. Sådan, den er landet. Alright, det kan være, vi har pengene allerede nu, måske. Den er landet der. Den er, hvis nogen spørger, så er den landet. Det vil jeg bare sige. Okay. Food containeren. Hvorfor skal... Altså, T-Rex-buret er et af de billige buer, sådan, hvis man kigger på, hvad de andre koster. Der er nogle af de andre, der koster 400.000. Prøv at se, hvad de... Vi kan også se her, hvad de koster. 400.000 for Spinosaurus-ting. Og 350.000 for Plesiosaur Tank. Men vi har allerede en Plesiosaur Tank. Plesiosaur Tank. Det kan være, vi skal se, om vi har den, om vi godt kan fange en. For jeg synes, det er lidt mærkeligt, der står, at vi skal bruge penge på at få den, hvis vi allerede har den. Se, penge. Vi har dem ikke endnu.
Vi mangler stadigvæk 20.000. Goddammit, 20.000. Okay, vi mangler lige 20.000. Så er vi tilbage igen. Det er midt om natten. Er der noget bedre tidspunkt? Og ja, T-Rex'er på en midt om natten, hvor jeg tænker, de sover og er ufarlige. Det gør vi. Nu tager vi lige de her penge her, fordi nu har vi 280.000, og det betyder, at vi kan købe... Hov, det var ikke den, vi skulle åbne. Construction, T-Rex, here we go. Ja, den der. Og nu har vi i hvert fald købt den. Jeg håber, det er den. Hvis det ikke er den, så ved jeg ikke. Hvis det ikke er den, så venter vi bare 20 minutter mere på at spare flere penge sammen. Eller hvor lang tid det tager. Det tager jo, cirka 20 minutter har det taget at spare sammen til dem. Så hvor er det henne? Det er herovre. Er det ikke? Oh yeah, baby. Et stort rum til T-Rex'erne. Jeg tror endda, vi kan have to. Så det her, de skal være. Sådan der. Det er et lille bur til T-Rex'er. Det vil sige, der er noget vand, de kan drikke her. Det er faktisk dybere, end man lige tror. Men det er budet til T-Rex'erne. Og lys, der lyser ned på. Og så kan man... man kan ikke engang stå... Man kan ikke, der er ikke noget hegn. Det er en mur. Det er ikke et hegn. Man tænker det, fordi folk går hen og stikker fingrene ind til den. Og det er en dårlig idé. Hvis det ikke er en dårlig idé, så ved jeg ikke, hvad. Man kan kun stå heroppe og kigge ud på den. Og... Kunne vi forestille jer at stå her, og så står der en T-Rex på den anden side og bare prøver at komme igennem det der glas der. Det vil jeg så mega nøjen. Men også mega fedt. Men den kan vel ikke komme ind her. Så selv hvis den får bidt hul i, så kan den kun lige spise de børn og sådan noget, der står her. Dem der står herover og kigger på striden her, de er safe. De er safe. Så jeg vil stå herover og tænke, Jesus Christ, godt den ikke kan komme herind. Og så vil jeg løbe ned til min helikopter og håbe på, at den stadig var der, og der er ikke nogen andre, der har taget den. Så jeg har darts nu, ikke? Vi har darts. En masse. Vi har masser af darts. Jeg tænker, at det er darts, vi skal bruge. Hvor var det, jeg parkerede min helikopter? Den er parkeret herover. Helt perfekt. Det er her, vi kan kæmpe, vi kan lukke mænd. Det ser godt ud. Det ser godt ud. Jeg kan godt lide det her. Jurassic Tycoon, det er awesome. Vi skal på jagt med vores heli. Vi skal på jagt med vores heli. Y for at tænde den. Sådan, der er den tændt. Se for at stige lidt mere. Det er en god højde. Det er en god højde. Jeg har fuldstændig glemt, hvor den er lige derovre, mand. Kom her. Jeg kan måske skyde den herindfra. Det er et gunship nu. Okay. Lidt ned. Det er godt. Sniper rifle. Okay, vi skal lige måske lidt tættere på den. Det er godt. Er I klar? Nej! Okay, vi kan ikke skyde... Vi kan ikke jage den fra helikopteren af. Okay, så vi skal lidt frem. Parkering. Vi fik den. Vi har fået den. Er du søvnig? Skal du med ind i mit bur? You have collected Tyrannosaurus. Nice. Vi skal have en til, skal vi ikke? Der spawner en til her på et eller andet tidspunkt. Spørgsmålet er, hvornår den gør. Jeg ved ikke, hvor lang tid de har med spawnen. Nu bliver det også nat. Det var det, jeg sagde. Det var perfekt at jage dem om natten, hvor de sover og bare ligger og hygger sig. Godt lavet, Komkin. Perfekt lavet. Vi har øget en fan på serveren. Orosign er fan. Og jeg ved ikke, hvor han er henne. Kunne du have ham herovre? Kunne godt være ham herovre. Skal vi prøve at flytte over til ham? Orosign, det er Komkin her. Jeg kommer lige. Jeg ved ikke, om det er Orosign der. Vi flyver ned og hilser på ham. Parkering. Perfekt. Det var Hussein. Hey, dude. Baby. Ja, det er min helikopter. Har du ikke en helikopter? Det burde få en helikopter. Helikopterne er seje. Alle burde have en helikopter. Den er fed. Hvorfor snakker jeg engelsk? Den er fed. Sådan er den. Han bliver snakket engelsk. Kan du være med i den? Jeg tror ikke, der er plads til flere. Man kan ikke sidde om bag eller sådan noget, vel? Nej. Jeg kan skubbe den til gengæld. Mega fedt. Hvem er det her? Det er Piotr. Det kan ikke være, at de kan flyve den. Nu prøver han at flyve den. Han skubber til den i hvert fald. Ja, prøv at stå der, og så flyver vi. Du kan ikke flyve den, kan du? Du kan ikke stjæle den, kan du? Stjæler du med helikopter? Nej, det gør du ikke, vel? Han har de der onde. Jeg har tænkt mig at stjæle din helikopterøjne. Okay, så han vælter den bare. Kom, vi vælter den. Vi skubber ham ud af den. Kan jeg så ikke være i den nu, hvor du har taget den, eller? Har du bøffet min helikopter? Han har bøffet den. Okay, jeg kan godt. Prøv så. Y. Rød. I må gerne komme med.
I må gerne komme med ind, hvis I vil det. Skal du op i den? Du har bare sat dig om. Stil dig om på den. Kom nu, mand. Stil dig om på den. Ja. Okay. Stil dig om på den, mand. Du er ældste. Ja, lige præcis. Det er godt, det der. Nej, kan du ikke det? Du skal have et lift, mand. Du skal ikke vælte den. Du skal have et lift. Ja, det er godt, det der. Det er godt, det der. Sådan. Du er for tung. Jeg er ked af det. Han er for tung. Han var alt for fed. Han kunne ikke være der. Så vender vi det lige. Okay, var det herop, de var T-Rex'erne? Ja. Lad os lige en lille smule her. Det er. Det er herop, de var. Den er lige derovre. Er I klar? Okay, rolig. Sådan der, det er godt. Da. Hvor er den hen? Den er lige der. Den er gået i stykker. T-Rex'en er gået i stykker. Nu er den super. Landing. Så er den der. Nej, hvad lavede du? Og så forsvandt den. Den gav den bare en skalle, og så forsvandt den. Hvor blev den til? Se nu der, T-Rex. Nu er min også bare gået i stykker, ligesom den, der ligger derovre. Ej, det var dumt. T-Rex er frem igen. T-Rex. Det er... Åh, nej. T-Rex, vi fik den. Isbis, lad mig squeeze. Sådan der. Kom her. Åh, se, vi ærer den. Vi ærer den, så den ved, at den er min T-Rex nu. Og så er vi buret med den. Sådan, vi har gjort det. Vi har to T-Rexes. To T-Rexes. Okay, så skal vi bare... Sådan. Det er godt, det der. Hvor mange kan sige, at de kan flyve deres på hovedet? Ikke særlig mange. Hvor er det, jeg bor henne? Er det derovre? Åh, nej, du vendte den om. Okay, lidt højere op. Sådan der. Det er godt, det der. Og så... Fremad. Jeg er blevet bedre til at styre det nu. Jeg har meget bedre styr på det nu. Jeg har maks styr på at styre det nu. Så der er noget, jeg er god til, så er det styr det nu. Så nu kan vi lave den perfekte landing herovre, og så skal vi tjekke vores nye T-Rex ud. Se, de er lige dernede. Se der. T-Rex. Altså ikke meget plads til to T-Rex'er dernede. Det vil jeg lige sige. Ikke meget plads. Okay, flyver vi nedad lige nu? Der. Hopper. Sådan der. Det er godt, det der. Det er godt, det der. Stille og roligt. Er I klar? Er vi over nu? Det er... Ej, okay. Forkert. Sådan, perfekt landet. Nej! Det var perfekt landet. Spil, hvorfor sagde du ikke? Det var altså perfekt landet. Den er god. Den er landet. Nej, hvad laver den? Okay. Hopper. Lidt fremad der. Det er ned. Det er godt. Hvorfor gør den det der? Nu stopper det. Nu sidder den også fast der. Gør den ikke. Kan vi få den fri? Kan vi? Helly. Kom nu. Fri, Helly. Mere power. Mere power! Okay, fedt. Nu er jeg hernede. Fedt! Det er jo bare skønt! Nå, vi kan altid bare respawn den igen. Nu spawner vi lige tilbage i vores park, så vi kan se. Helene holder der. Den er fin. Den er vi rigtig glad for. Cash out. Altid cash out. Vi har 125.000. Og så skal vi tjekke vores nye T-Rexes ud. Er der ikke en bedre vej ud af den her? Kan vi komme ud her? Nope, det kunne vi ikke. Okay, så lad mig bare være med det. Finder bare bedre måde. Bare ud selv. Skal jeg ikke komme med på det. Er I klar til at se vores nye T-Rexes? Er I klar? Nye T-Rexer. Nye små baby T-Rexer. Ikke baby T-Rex. Det er ikke det bur. Det er det herovre. Det er det store bur herovre. Oh yeah, baby. Jeg ved ikke, hvorfor der står, at vi kan købe den her tank. Vi har den jo. Det kunne være, vi skulle tjekke, om man kan fange en. Kom ind til jer nu. Er I flinke? Jeg lukker dig igen. I kan ikke komme ud her alligevel. I kan ikke komme ud her alligevel. Prøv at se dem. Prøv at tage dine små arme. Hvad gør den, hvis det klør? Hvis det klør et eller andet sted, hvad gør den så? Hvordan kan den klø som de små arme? Det er derfor, man har to, så de kan klø hinanden måske. Er det derfor? Vi har to retarded T-Rexes. Der kan ikke nå noget som helst. Hvad skal den overhovedet med de arme? Der kan ikke nå noget som helst. Okay, så det, vi har to T-Rex, de er sure på hinanden i øvrigt. De kan ikke lide hinanden, det er derfor, vi står med ryggen til hinanden. Lad os prøve at se dem inden for vores viewing-ting. Det er... Altså prøv at se, det her er, hvor folk kommer til at se dem fra.
der kan de kommer de til at stå heroppe. Sådan døde dinosaurer, bla bla, det har vi set. Og så her, så står der, åh, T-Rex lige der. Jeg gad godt være så tæt på en T-Rex. Det kunne være mega fedt, kunne det ikke? Jo, det kunne. Det gad jeg altså godt. Men der står, at vi kan købe den her. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi køber. Undskyld. Men vi kan købe... Vi kan købe lidt forskellige. Der er Triceratops ting. Der er alt muligt stof. Det kommer til at koste så mange penge, der. Vi kan købe den her... Nej, den her. Plesiosaur tank til 350.000. Men, altså, det ser ud som om, vi har den jo. Altså, det ser bare ud som om, vi har den. Så jeg ved ikke, skulle vi prøve at tage ud, så vi kunne fange en... Og så se om den kommer ind i tanken. Eller man skal købe den først, selvom vi har den. Ah, vi prøver lige. Vi prøver lige. Okay, det er hernede de bor i hvert fald. Det er hernede de bor. Så vi lander den lige her. Hvor så stor den er. Den er gigantisk stor. Sådan der. Ned. Turn off engine. Perfekt landing. Perfekt landing. Spørgsmålet er, hvordan får vi den? Kan vi... Vi kan helt sikkert godt trænke dig med den her, ikke? Sidst jeg hoppede ned, så døde jeg en grusom død. Jeg fik faktisk et chok der. Se, kan vi tage dig nu? Collect. You don't have plesiosaur enclosure. Okay, undskyld. Jeg vil gerne op af det her vand nu. Jeg kan ikke lige være hernede mere. Se, nu er det bare sådan et stort badedyr. Nu er det bare sådan et stort badedyr. Den er fed. Det skal vi helt sikkert af. Jeg håber lige op, at den vågner og bliver sur på mig, og jeg går på dens mave. Det er fed. Der var nogle andre dyr hernede. Det er de der. Okay, hvordan kommer op herinde? Sådan den er. Vi skal op igen, inden den kommer tilbage. Nu er den væk. Åh nej, nu jager den mig. Nu jager den mig. Det der, dem har vi. Dem har vi. Ankylosaurus. Hvad er det, der er herovre? Ah, det der screenshotet til spillet er taget, tror jeg. Så kan vi tage vores eget screenshot til spillet herovre. Åh, det er sådan en dæmning-ting. Dæmning-ting-lignende ting. Lad os prøve at se, hvornår den kommer igen her, om den så bliver sur. Der er sikkert nogle hemmeligheder hernede. Der er sikkert alt muligt hemmeligheder nede. Der er sikkert en stor hule eller sådan noget. Der er ikke nogen hemmeligheder overhovedet hernede. Jeg tør ikke være hernede. Jeg tør ikke være nede i vandet. Den kommer lige om lidt og æder på. Lad os prøve at se, om den har tænkt sig... Okay, jeg hørte, der var ikke noget. Jeg synes, jeg hørte noget. Der var ikke noget. Lad os prøve at se, om den har tænkt sig at komme op på land, hvis jeg står her. Okay, den er pænt sur nu. Eller er den? Den er derovre. Har du tænkt dig at blive sur på mig, hvis jeg går hernede? Den er derovre. Kom lige her. Der er tre. Kom lige her over og vis. Okay, nu den er mærkelig. Den er mærkelig. Den er lidt retardo. Nej, jeg skulle aldrig... You don't have plesiosaur enclosure. Det kan jeg godt se. Okay. Kommer du herop? Du kan ikke gå på vand. Du er et havdyr. Du er et havdyr i en stor grim sø. Så du kan ikke være herop. Du kan ikke være herop. Jeg er ked af at se det. Men vi skal først købe buder til dig. Jeg tror... Slap lige af 2 sekunder. Kan du bide mig, hvis jeg er her? Okay. Den åd mig i en bid. Jeg stod bare på snuden af den. Så åd den mig i en bid. Nå, okay. Hurtig måde at komme tilbage til sin base på det mindste. Se. Hvor er mine penge igen? De er reset, der er døde. Pengene i maskinerne her reset, der er døde. Nej, så har vi jo slet ikke penge til at købe noget plesiosaur ting. Okay, vi har lidt penge, så vi kunne godt købe nogle af de små ting, vi mangler. For eksempel... Nogle crates, det skal vi helt sikkert af. Nogle spotlights, det glæder vi os meget til at få. Nogle dem her, det er vi også rigtig glade for at have fået. Og containeren, sådan den der. Hvad mangler vi mere at købe til småpenge? Den her viewing area mangler vi også til småpenge. Den koster 70.000. Det har vi ikke nu. Lad os prøve at se på de nye ting, vi lige har købt nu. For vi har købt nogle ting. Hvor er de henne? Aner ikke, hvor de er henne. Vi har købt de her katter. Dem er vi meget glade for. Hallo, du skal ikke lukke T-Rex'en ud. Hvad sker der? Den er meget farlig. Vi har købt de her katter. Dem er vi rigtig glade for. Vi har købt nogle spotlights her. Jeg var også rigtig glad for, hvor den container jeg har købt. Jeg har købt en container. Hallo, spil. Hvor er min container? Ja, nu har vi endelig købt den container til 80.000, så vil jeg også se den et eller andet sted. Jeg vil se min sprinting container. Jeg ved ikke hvorfor, jeg bliver ved med at tro, at jeg køber den container, men vi har igen ikke penge nok til at købe den. Vi har igen for få penge til at købe den. Den koster 80.000. Jeg ved ikke hvorfor jeg bliver ved med at tro, at jeg har købt den, når jeg har købt den. Jeg har ikke købt den. Vi har ikke købt den. Lad os prøve at se, hvor mange penge vi har tilbage nu. Det er også bare en dum container. Nu har vi lige brugt 25.000 på kasser. Hvad skal vi med gode kasser? Nu har vi udmærket kasser. Det er selvfølgelig fint, men vi kunne have brugt dem på den. Jeg vil have det her viewing area. Det er mega fedt. Sådan, det har vi altså købt nu. Hvis der er noget, vi har købt nu, så er det viewing area. Det kan vi lige nå at se, inden det begynder at blive mørkt der. Hvis vi ellers skal finde det. Hvis vi ellers skal finde det, så kan vi nå at se det. Hvor? Viewing area? Nu stopper det. Vi har købt det, ikke? Okay, vi har viewing area. Der er isbilen, skyld.
Det er herovre. Det er derovre, vi har købt. Hvad kan man stå og kigge på der? Man kan gå op, og så kan man kigge på ingenting. Mega fedt. 70.000 kroner. Godt brugt. Lidt her. Hvad skal vi bruge det her til? Det er jo bare en dum platform til 70.000. Hvad skal vi bruge det her til? I don't even know. Men hvis du ved det, så kan du fortælle mig det i kommentarerne lige nedenunder. Hvis du godt kunne tænke dig at se endnu mere til T-Rex Tycoon, like videoen. Og fortæl mig det i kommentarerne lige nedenunder. Tak fordi I så med det. Jeg håber, at vi ses i næste video.